Jeg sidder her med Mikkel og Rasmus, hvor Dalsåen løber sammen med Vøjmåen oppe i Lapland. Mikkel, hvad går du og fisker heroppe? Jeg går og fisker alt, hvad man egentlig kan ønske sig inden for ferskvandsfiskeri. Altså bækker, stallinger og gider og arbor og indsøsøde og rødinger. Der er lidt af hvert heroppe. Og vi fanger store fisk heroppe og får nogle gode fiskedage. Og når jeg er heroppe, så håber jeg altid på at få nogle af nogle gode fisk, nogle gode bækker eller nogle gode stallinger. Og det synes jeg opnår, når jeg er. Til dels så gæder. Ikke noget af det fiskeri, jeg gør mest i, men det får jeg også håb. Og vi har fået nogle rigtig gode gæder, og rigtig gode gæderoplevelser også. Hvor store er de gæder der? Jamen, omkring de 10 kilo. Ja, ja. Og 10-12 kilo. Ja, ved Rasmus, du har fået nogle stykker. Ja. Jeg har fået nogle gode, rigtig gode fisk. Jeg har og været her en del nu efterhånden, og det er store fisk, banefisk, fed natur. Der er til hver smag, og det er sådan set bare at give den gas. Der er selvfølgelig meget vand og fisk på, men man skal vælge det ud, man synes, der passer bedst til en, og det er grej, der passer bedst til en. Nu er mest fugefisker på stallinger og vækker, og gæderne, det er mest spændende. Store shades, store gummidyr og store gummiavn, men det kan også fiskes på flue. Men ellers så tørrer fluen ud for kanonen til vækker og stallinger op, og der er masser af dem. Ja, men det er jo sådan lidt, det er jo Lapland, det forbinder vi jo lidt med vildmarken. Ja. Det her, det er jo ikke en sommerferie. Nej. Du skal lave noget, når du er her. Det er bål og mild, ikke? Det er rent udskidt på et das. Og det er, hvad man er til, men vi synes, det er fantastisk, altså. Det er med til at gøre turen til den oplevelse, det nu er at være i vildmarken. Altså, det er at være ude i det fri hver morgen, lave mad over bål, middagsmad over bål, aftensmad over bål. Det er... Ja. Ja. Mikkel, der er et eller andet med, du er skidegod til at lave mad. Ja, altså, det er jo mig, der er blevet vildmarkskok over. der er blevet dumt til det her, men jeg nyder over at lave mad, det er jo hyggeligt. Og... Nakker el med Rasmus og Mikkel. Ja, nakker el med Rasmus og Mikkel. Det er jo lækkert, og så man kan bruge det, man fanger, eller man kan bruge det, man kan købe i lokale grupper. Ja. Og så få ud af det, man har, men det ender jo... Så det er godt, som folk siger i hvert fald, det smager godt. Ja. Så det må man jo håbe, det er også sandt. Jeg burde have spist op. Hvor langt skal man være for at få godt? Jeg vil sige, altså, hvis man virkelig skal fiske igennem, og man virkelig skal have noget ud af tiden heroppe, og fordi vandmænd, der er så meget, så vil jeg sige en 10-12 dages fiskeri. Men skal man nu koncentrere sig om et område, så vil jeg sige, at en uge er fint til fire mand. Men hvis man virkelig vil knalde igennem, og hvis man vil nå det fantastiske gedefiskeri, som er her også ude i Marsvik, så skal man tage 14 dages tid, vil jeg sige. Ja, og Marsvikskammen, den er jo både kendt for geder, men der er jo også Marsåen. Ja, store indsøg, så er der stallinger. Store geder også. Gider træste igennem, og så er der fantastisk fiskevand derinde også. Men... Det er hvad man gennem, når man er til, jo, ikke? Men gedefiskeri, arborfiskeri deroppe, det er meget koncentreret. Der har der du også mange mulighed for at fiske i Marsvik. Der er rigtig god. Også inden for vækker og geder. Eller og stallinger. Og det er jo fantastisk flot op ad Marsåen. Og der er jo kilometer at gå op, ikke? Som man kan udforske. Så er der jo store degn også deroppe, og som også er kendt for geder og rigtig store stallinger også. Vækker og der er sindssygt og man ellers har. Det kan også fiskes i. Fantastisk også. Det er næsten som om, man kan blive ved om, at det er vandkaldt. Du kan blive ved. Du kommer sgu aldrig hele vejen rundt. Man skal nok indsnævre det lidt til noget, man fisker på, i stedet for, fordi så bliver det sgu for mig at flyve rundt. Man, og man får ikke tasket det ordentligt igennem. Man skal sætte sig mål for, hvad man vil, og hvad man vil se, og hvad man er til. Ja. Fordi der er simpelthen så meget fisk, man. Og så lytte til lokale og se, hvad de gør. Lokale laver betyder alt. Det betyder meget. Find ud af, hvad der er insekter heroppe. Find ud af, hvad de lokale har fisket nogle uger før man kommer. Find ud af, hvad der er insekter i vandet, oven på vandet og i luften. Og så simpelthen fisk med det. Ja. Men gå til de lokale, når man kommer op, eller kontakte dem, inden man tager afsted, for ligesom at få noget viden om, hvad foregår der. Hvad er vandstanden? Hvad er vandtemperaturen? Og sådan nogle ting. Ja. Så er man rimelig god start ud af det, vil jeg sige. Der er gode guider, man kan bruge. Og de kan hjælpe med lidt af hver. Så det synes jeg, man skal tage sig benytte sig af, hvis man vil være. Men bare generelt, så er det jo bare et fedt sted at være. Det er fantastisk. Natur. Rigtig flot. Noget, jeg har ikke oplevet noget lignende i hvert fald. Folkene heroppe er også nemmere at snakke med at komme til. Altså lokale folk. De er søde og rare. Supermarked, nemt. Pisse flinke mennesker. Ja. Det er det. Ja.
Jamen, tak skal I have. Ja, det var selv tak.